Ja, hej der. Fortsat god løb. Jo, tak. Hov. Hov. Ikke bare en område. Har du andre arrangementer, eller er det kun den her i år? Nej, jeg har lidt i Europa med Ferrari lidt senere på sæsonen. Du var også med sidste lørdag, var? Nej, jeg valgte at springe over simpelthen, fordi vi kun havde én testdag. Ja, der var ingen mulighed for at kan skifte. Nej, jeg synes Jørgen Nielsens bil. Vi skal have 8, så vi kan have 2. Tak for det. Det skal også være noget, det kan faktisk blive. Det er godt. Det giver fint. Tak. Vil du sådan en ham herovre? Så kommer han her. Ja, jeg kommer med. Altså Jens Møllersen. Det skal jeg. Det kan man sige. Der er slet ingenting i sådan en bil. Nej. Hvad? Ja, lige ved. Det går bedre, når det går herover til John Nielsen. Det gør jo nogle gange. Han har masser af unge. Der skal du bare. Jeg bliver mere. Det her, hvad med bilen? Hvordan er den nu? Ja, men der er meget at lære, men jeg håber med lidt mere kørsel, så håber jeg, at kommer lidt længere frem i rækkerne, så vi tager mere eller mindre den her weekend som en lærerweekend. Og jeg har jo en god lærer med, så det er bare med at lære lidt fra sig. Jamen, det vil han godt. Jeg håber, det gør. Og som jeg nævnte for et par sekunder siden, så skal I begynde at gå ud nu. Kl. 16.05 skal løbet være i gang, så I må forlade jeres helte for denne gang. Se dem inde bagved styrtbøjlerne. Så kommer man hen. Og ellers er de jo nede i... Få smeden med også.
så er det væsentligt, at det skal være hurtigst til at køre